Vi lever i en urolig verden. Hver dag byder på tilsyneladende endeløs menneskelig lidelse. Fra naturkatastrofer til dem, der skabes af mennesket selv. Men hvad med hverdagens katastrofer, som ikke bliver til overskrifter? Familier fanget i skilsmissens tumult. Elever, der ikke kan klare sig i skolen. Folk, der kæmper med problemer på arbejdet. Eller familiemedlemmer, der slås med stofafhængighed. Uanset om katastrofen er stor eller lille, er der nogen, der er der for at hjælpe. Nogen med mod, engagement og viden til at gå ud og gøre noget ved det. Det er Scientologis frivillige hjælpere. De frivillige hjælpere blev etableret af L. Ron Hubbard i 1976 og er en global bevægelse med 200.000 medlemmer. De er aktive i 120 lande og forbundet gennem et globalt netværk af grupper. Således er de i dag jordens største private nødhjælpsstyrke. Når katastrofen rammer, er de frivillige hjælpere blandt de første til at ankomme, og de sidste til at tage afsted. Kort efter World Trade Center blev ramt, var de frivillige hjælpere på stedet, og gik i gang med at støtte redningsmandskabet døgnet rundt. Den målrettede service fra 800 frivillige hjælpere fik ros fra de civile ledere og ledte til priser fra New Yorks politi og brandvæsen. Da en tsunami decimerede Thailand, Sri Lanka, Indonesien og Indien, mobiliserede hundredvis af frivillige hjælpere fra 26 nationer deres styrker og hjalp de mest udsatte. Og i betragtning af antallet af dem, der var ramt, uddannede de dem alle fra muslimske præster til buddhistmunke på deres teknikker. I alt blev 50.000 uddannet, og de bragte hjælp til 500.000. Da orkanen Katrina ramte New Orleans og Mississippis kyst, kom 900 frivillige hjælpere til undsætning. De medbragte udstyr, der var hårdt brug for på de ødelagte veje, bemandede de vigtigste tilflugtssteder, organiserede lægehjælp, kørte logistik for Federal Management Agency. Og før det var forbi, fik de medaljer for eksemplarisk service fra de luftbårne styrker. Og da et 7,0 stort jordskælv næsten totalt ødelagde Haiti, mobiliserede de frivillige hjælpere sig med charterfly og bragte forsyninger, hundredvis af lægepersonale og nødhjælpshold fra New York, Los Angeles og Miami til nationen. Da de ankom, gik de i gang med at organisere, hjælpe og uddanne andre dag efter dag i flere måneder, hvilket alt sammen kulminerede i et permanent hovedkvarter, der nu bringer hjælp og stabilitet til dem, der genopbygger landet. Og der er nu 5.000 haitianske frivillige hjælpere, der er kendt af 1 million af landets befolkning som håbets gule lyn. Fra et vulkanudbrud i Kongo til de værste oversvømmelser i Indiens historie, fra det voldsomme pakistanske jordskælv til cyklonen Larrys ødelæggelse i Queensland. I Peru, Ukraine, Mozambique, Italien, Taiwan, Japan og USA. Hvor som helst, der er brug for hjælp, er de frivillige hjælpere på pletten. De arbejder skulder ved skulder med lokale og internationale organisationer og er anerkendt som partnere af Røde Kors-afdelinger rundt om i verden. Derfor samarbejder de med og underviser Røde Kors medarbejdere og frivillige i deres redskaber. Uanset hvilken krise det drejer sig om, så er de frivillige hjælpere rede til at gøre noget ved det. Og kendt overalt som dem, der får tingene gjort. Men frivillige hjælpere venter ikke bare på, at katastroferne skal ske. De arbejder aktivt på at forhindre dem ved at bringe deres hjælp ud til lokalsamfund gennem de frivillige hjælpers turnéer. I større byer på 5 kontinenter er de frivillige hjælpere blevet bedt om at hjælpe i samfundet. Og i sådanne tilfælde arbejder de sammen med lokale borgergrupper og embedsmænd. De frivillige hjælpers turnéer kommer med positive forandringer til tusinder af byer og uddanner 10.000-vis i at hjælpe andre, mens de selv direkte hjælper adskillige millioner. Så er der de frivillige hjælpers goodwill-turnéer, som våger sig ud i de afsides egne. Disse omfatter det sydlige Stillehav på Fiji, Samoa og Cook Islands, hvor de uddanner havnemyndigheder, politi og kommunale sikkerhedsfolk i nødhjælp.
I Indien var de i Mysore og Calcutta-regionerne, hvor store seminarer blev afholdt for myndighederne, og således blev 26.000 hjulpet. Der er den transsibiriske turné i det østlige Rusland, der rejste 11.000 km over de russiske stepper og hjalp mere end 59.000. Og i Afrika, hvor de krydsede det kontinentale væld af landsbyer og missionsforposter i Zambia, Botswana og Namibia og ydede hjælp til 60.000 mennesker. Og endnu længere ude er det de ekstreme pionerturnéer, der bringer hjælp til de mest afsides egne. Turnéen i Nord-Australien rejste 4.000 km med fly eller karavane og bragte hjælp til en af de ældste kulturer på jorden. I Vestafrika tog frivillige hjælpere gennem Kamerun og Ghanas højland og over savannen ind i Burkina Faso. De har indtil nu hjulpet 11.000 på vejen. Og med udgangspunkt i Peru har en frivillig hjælper flodbåd sejlet 4.000 km ned ad Amazonfloden og bragt hjælp til ikke færre end 28.000 mennesker i det område. Og hvis det er at rejse til verdens ende, gør de frivillige hjælpers virtuelle turné teknologien tilgængelig overalt, 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Den byder på online-kurser i alle 19 kapitler fra håndbog i Scientologi, hvilket omfatter film, der illustrerer den fundamentale teknologi. Læg det hele sammen. Og blot i de sidste 10 år har frivillige hjælpere givet 15 millioner timers hjælp i 122 nationer til over 10 millioner mennesker. Frivillige hjælpere er rede og villige til at hjælpe hvem som helst, uanset deres trosretning. De lukker ikke øjnene for livets lidelser, ulykker og uretfærdigheder. Med 10.000'er, der tager del i den verdensomspændende kampagne, arbejder frivillige hjælpere målrettet på at skabe ro og orden og bringe venlighed og anstændighed til enhver. Hvor som helst og når som helst. Uanset hvad der er brug for, kan en frivillig hjælper gøre noget ved det.